fanden laver vi her? Det var Trygfonden og Kræftbekæmpelse skrev lige, om vi ikke ville stå for det der med at få fortalt folk, at solen er farlig. Der er ikke nogen danskere her. Der er ikke engang en hund. Der må være sådan en nudistkoloni sydpå. Her er det ligesom der, hvor børnene er kommet ud af bilen i Jurassic Park. Så er det bare på med Grand Prix-smilet, du. Der kommer den. Meget undskyld, men det er et nudist-resort, så man har ikke tøj på, når vejret er sådan her. Kom, så gør vi det sammen. 1, 2, 3, nu! Du skal have solcreme på nu.